Hej, jeg hedder Martin, og jeg står her midt i mit naturprojekt, som jeg startede i 2021. I slutningen af 2020 købte jeg en nedlagt landbrugsejendom på 5 hektar syd for Roskilde, med henblik på at lave den om til et naturprojekt med skov og natureng. Gennem hele processen med at omdanne området fra landbrugsjord til natur, har jeg taget en masse billeder og videoer, og dem har jeg nu sat sammen til en film, som jeg har valgt at kalde Fra mark til park. Den kommer her. God fornøjelse. Jeg hedder Martin, og jeg vil gerne fortælle lidt om det naturprojekt, jeg har realiseret hen over de sidste 4 år. I slutningen af år 2020 købte jeg et lille nedlagt landbrug på knap 5 hektar nær Viby Sjælland, som ligger lidt syd for Roskilde. Det var blandt andet min plan at realisere en drøm om at lave et naturprojekt på ejendommen. Jeg ville også gerne opføre et nyt hus på stedet, så det gamle udslidte bondehus, der stod på grunden, da jeg købte den, skulle bruges til at bo i, så længe det nye hus var undervejs. Da jeg overtog ejendommen, var jorden forpagtet ud, men jeg kunne overtage den til andre formål det følgende forår. Ejendommen lå i et lettere kuperet terræn, og i den ene ende af jorden lå en tilgroet mose, som også kunne inddrages i projektet. Hen over vinteren tog naturprojektet form med hjælp fra en ekstern konsulent. Han kunne også stå for selve udførelsen af projektet, og det var heldigt, da jeg ikke personligt havde den store erfaring med sådan projekter. De fornødne ansøgninger blev indhentet fra kommune og stat, og dermed kunne projektet opstartes allerede i det tidlige forår i år 2021. Det er tidligt forår, og dagen før arbejdet starter. De 4,5 hektar jord, der nu skal blive til skov og natureng, har i mange år været brugt til konventionelt landbrug. Efterafgrøden for året før er blevet sprøjtet og derefter pløjet ned, for at skabe et optimalt vækstmiljø uden alt for meget ukrudt i den nye skov. Dermed får de for små nye træer et lille forspring i den første vækstsæson, men det er planlagt, at skoven fremadrettet skal drives fuldt ud økologisk. På marken er der i løbet af vinteren gravet 2 små huller på et par meters dybde. Hullerne er gravet for at undersøge, hvor dybt grundvandet står, og det er også nødvendigt at finde ud af, om der er et lerlag i jorden, som kan holde på vandet i de 2 nye planlagte søer. I mosen mod syd er der et stort pilekrat i kanten af mosen. Pilen har hen over de sidste mange år bredt sig voldsomt, så det nu skygger for det lave vand i kanten af mosen. Dermed er der ingen lys til planter og blomster, som ellers ville trives i sol på det lave vand. Den første del af projektet bliver derfor så nænsomt som muligt at rydde det meste af pilekrattet, og derefter rense mosen op for slam og et tykt lag af blade og gamle grene, som med tiden har fyldt mosen op. Dermed kan mosen igen få lyse områder med lavt vand til glæde for planter og dyr, som trives netop der. Hvis man vil i gang med at etablere sit eget projekt, er det altid vigtigt at sikre sig, at de ting, man planlægger, kan lade sig gøre i henhold til kommuneplaner, servitutter og kommunens administrationsgrundlag for landzone. Her ses et luftfoto af området. Da ejendommen på knap 5 hektar blev erhvervet, var der 3 ting, som var vigtige for købet. Byggefeltet med huset skulle ligge i den nordlige ende af jorden, så man kunne få udsigt over området mod syd. For det andet skulle det være tilladt at etablere skov på ejendommen. Endeligt skulle det være muligt at bygge et nyt hus i en lidt moderne stil, men det er en helt anden historie, som ikke har så meget med naturprojektet at gøre. Som det ses på billederne her, er området lettere bakket. Det bliver en klar fordel for oplevelsen af den fremtidige vilde natureng og skov, når der ikke altid er muligt at se slutningen af området, mens man går i det. Så er gravemaskinen kommet i gang. Tilladelsen til at rydde mosen for buske og pil og lang tid undervejs, og indsigelsesfristerne gjorde, at vi ikke kunne komme i gang før i starten af marts.
Da mosen er paragraf 3-område, er det ikke tilladt at grave mellem 1. marts og 1. oktober uden en dispensation. Denne fik vi heldigvis, da det havde været en særdeles kold vinter og et tidligt forår. Kommunens folk var også hjælpsomme under opstarten af gravearbejdet med vejledning, så naturområdet ikke led unødig overlast. Her ses moseområdet efter den første dags arbejde. Det fældede pil bliver samlet, så det senere kan knuses og lægges til at få muld i kanten af moseområdet. I løbet af de næste 2 dage bliver resten af pilekrattet ryddet. Brinkerne på mosen er meget bløde, og derfor bliver det skårede kvæs brugt til at stabilisere brinken, så gravemaskinen ikke gør unødigt skade på området. Bunden af mosen bliver renset op for dunhammer, pilerødder og bundfald, så mosen kan få områder med lavt vand til glæde for padder og andre dyr, som lever i det lave mosevand. Efter fældningen af pilekrattet og oprensning af mosebunden bliver brinkerne rettet pænt af med en lav hældning, så der ikke er store spor efter gravemaskinen. Her ses mosen efter pilen er fjernet. Vandoverfladen er blevet kraftigt udvidet i forhold til, hvad den var før. Der hvor bunden er oprenset, er der maksimalt 40-60 cm vanddybde. Helt inde ved bredden er der store områder med kun 10-30 cm vanddybde. Da denne bred vender mod syd, er den helt ideelt for frøernes og tudsernes æg og haletusser, fordi vandet her er en anelse varmere i det tidlige forår. Området med dunhammer og andre moseplanter mod syd er ikke oprenset, og det får lov til at stå, som det hele tiden har gjort. Til sidst knuses piletræet, og det køres op i en lang bunke langs bredden af mosen. Her skal det ligge og rådne væk til glæde for insekter og dyr, som lever i eller af bunker af råddent træ. Inden arbejdet med at udgrave den nye 1000 kvadratmeter store sø, skal et område ved siden af søen forberedes. Overjorden bliver gravet af ned til leret og bliver lagt op i bunker. Det sker for at kunne deponere det ler, der graves op fra bunden af søen, så muldjorden på engen er fri for ler. Herefter går arbejdet med at udgrave søen i gang. Det opgravede materiale deles op i ler og jord og flyttes hen til deponeringsområdet. Markdrænene i området graves over, så drænvand ikke længere kan komme til eller fra søen. Her ses området fra luften, mens søen udgraves. Jord og ler ligger klar i bunker til at blive jævnet ud på det forberedte område. Området til deponering er stort og lagt i en lille dal på marken.
Dermed vil terrænets forløb ikke fremstå unaturligt, når det overskydende ler og jord ligger på sin endelige plads. Siderne på den nye sø rettes til og tætnes med et tykt lerlag. Dette sker for at sikre, at søen kan holde på vandet. Tæt på den nye sø ligger også et større drænrør, som transporterer vand væk fra et stort opland mod øst. Her er det særligt vigtigt, at søen er tæt, ligesom at de drænrør, der leder drænvand fra søområdet og hen mod hoveddrænene, bliver forsvarligt afbrudt og isoleret. Under gravearbejdet bliver der også fundet små indslag af grus i leret, og derfor er det ekstra vigtigt at få et tykt lerlag langs kanterne af søen på de steder, hvor gruset er. Generelt er leret fedt og af god kvalitet, så tætningen kan blive ret effektiv. Her er alt gravearbejdet færdigt. Alt det opgravede ler er blevet deponeret i en lille ny bakke på marken, som falder helt naturligt ind i landskabet. Det er kun den mørke jord på overfladen, der afslører, hvor der er gravet. Ganske langsomt er der også ved at komme lidt vand i søerne. Ved den lille sø, som kommer til at ligge i skoven, ligger det opgravet ler lige under brinkerne med et lag muldjord ovenpå. Marken er også blevet harvet, så jorden er klar til, at skoven kan plantes, og det er næste del af projektet. Under projekteringen blev der udarbejdet en plan for, hvordan skoven skulle plantes, og hvilke typer af træer den skulle indeholde. Både søerne og skoven skulle godkendes af diverse myndigheder. Søerne skulle have en landzonetilladelse, og der skulle også laves en VVM-screening. Skovrejsningen skulle have en tilladelse fra Landbrugsstyrelsen. Der blev ikke ansøgt om støtte til skovrejsningen, og derfor var der større frihed til valg af træarter. Skoven er planlagt med forskellige områder, som hver især har sin egen blanding af trætyper. De største områder er hovedsageligt planlagt som blandinger med eg eller bøg, men der er også områder med thuja, birk, gran, kirsebær og løn, og endeligt er der indkøbt 10 amerikanske sequoia-træer, som skal stå ved indgangen til skoven mod nord. Rundt om hele skovstykket plantes et skovbryn med lave buske og enkelte træer. Skovbrynet har til formål at give læ i skoven. Gennem skovstykket og langs skovbrynet er der anlagt stier. Langs den vestlige side af området er der planlagt 2 små vildremiser for at få et naturligt forløb af engen. Endeligt er der planlagt at plante 10 solitære ege på området. Disse træer skal hovedsageligt opnå, at området bliver naturligt afgrænset mod markerne vest for engen, uden at der bliver alt for meget skygge. Arbejdet med at plante skovstykket er i gang. De 10.500 træer, som udgør de 2,8 hektar skov, plantes på kun en enkelt dag. Træerne er leveret som barerodede små træer på 30-40 cm højde i store poser et par dage før udplantningen. På dagen blandes træerne så i de planlagte forhold og sættes i et tilfældigt mønster i de enkelte skovafdelinger. Først bliver skovbrynene plantet, derefter afsættes stierne, og til sidst plantes de enkelte afdelinger af skoven. Træerne bliver ikke plantet i lige rækker, derimod følger rækkerne i det store hele konturen af skovkanten mod engen. Dermed opnås det, at man ikke føler, at man går i en plantageskov, hvor man kan se ned af endeløse rækker af træer. Man oplever derimod en skov, hvor træerne virker, som om de vokser mere tilfældigt. Det tager længere tid at plante træerne i buer, og det er også mere tidskrævende at holde for dem, der lurer ukrudt mellem rækkerne i de 3 første vækstsæsoner. Men senere hen er det også det hele værd, når skoven får et lidt mere tilfældigt udtryk. Skoven syner ikke af meget på dette her tidspunkt, og det er let at overse de små nye træer. Her er set skoven fra luften lige efter plantearbejdet er færdiggjort. Der er ikke meget at se, men man kan ane konturerne af rækkerne og også se de anlagte stier gennem området. Endnu mangler det hegn, som skal omkranse den nye skov og sørge for, at vildtet ikke spiser alle de små nye træer. De færdiggravede søer er også så småt ved at blive fyldt op med vand, og i mosen ses den bunke af knust piletræ, som nu skal ligge og formuldes sammen med det opgravede slam.
Her 2 måneder efter at mosen blev oprenset, er jorden så småt ved at blive grøn. Efter at gravearbejdet var færdigt, blev der udsået en frøblanding til våde enge i området omkring mosen, og nu kan de små rækker af vilde blomster også så småt anes. Nattergalen har også indfundet sig i pilekrattet omkring mosen sammen med et væld af andre sangfugle. Efter at pilekrattet blev ryddet, indtog frøer og tudser området i det tidlige forår. Her ses resultatet. I 10.000 vis af haletusser er samlet på det lave vand, hvor den mørke mosebund og det lave vand gør, at vandet er lidt varmere. Endnu er der ikke mange planter i vandet, så de små haletusser kan let ses. I slutningen af maj måned er etableringsarbejdet endeligt færdigt. Hegnet omkring skoven er også blevet sat op. Engen er blevet tilplantet med en frøblanding til natureng, og de første planter er også allerede kommet op. Langs kanten af engen mod vest er der plantet 9 solitære egetræer, som skal give en naturlig afslutning af området. I skovens nordlige ende er de 10 sequoiatræer også blevet plantet. Her i starten af sommeren er der for alvor kommet gang i blomsterengen. Den plante, der klarer sig bedst, er den lugtfri kamille. Dette er en plante, som slet ikke var med i blomsterblandingen, som blev udsået, men som har haft en stor frøreserve i jorden, der nu har fået de rigtige forhold for spiring. Den lugtfri kamille vokser kraftigt og har også fået overtaget i skoven, men her holdes den dog nede af den hyppige harvning, så de små nye træer er nogenlunde fri for den. På engen får den lov til at vokse, og her kan de andre vilde blomster godt holde trit med den. I den våde eng i mosen er det indtil videre græsset, der dominerer, men de mange udsåede vilde blomster kommer også fint. I de lyse sommeraftener gør nattergalen sit til, at mosen er et helt fantastisk sted. I haven ved huset er der hyppigt besøg af rådyr, der som denne står lige uden for vinduerne og græsser, eller ligger under havens gamle æbletræer i kanten af græsplænen og hviler. Her midt på sommeren er der masser af blomster. Det er stadigvæk den lugtfri kamille, der dominerer, men nu er der mange af de andre vilde blomster også kommet godt med. I engen er der slået en række små stier, så man kan gå en tur i området uden at trampe blomsterne ned og uden at blive bidt af flåter. Dem er der nemlig rigtig mange af. I skoven kan man her lige efter en harvning af området se de snoede rækker af træer omkranset af skovbrynet. Det er dog ikke træerne, man kan se mest af, men mere den lugtfrie kamille. I starten af august har der været tørke i nogle uger, og dette har gjort, at mosen er delvist tørret ud. De små nye træer i skoven har også haft det hårdt, da de endnu ikke har det store rodnet. Det er især gået ud over bøgetræerne og en del af skovfyrtræerne, hvor mange er gået til og må erstattes det næste forår. Nu hvor det er tørt, kan det rigtig ses, hvor de lave områder i mosen er. På dette tidspunkt er det også fast beskæftigelse at hive piletræer op, som skyder fra små efterladte stykker af pil. Hver dag kan man på de daglige gåture finde 20-30 skud, både i mosen og i den nederste del af skoven, hvor de knuste piletræ er spredt.
Som det kan ses, er dunhammeren også kommet frem, og denne dominerer på det lave vand i mosen. Her er vi kommet ind i efteråret. Engen er blevet slået, og det afklippede græs ligger tilbage. Der har ikke været den store produktion af plantemateriale hen over sommeren, så det er ikke nødvendigt at samle alt afklippet ind. I stedet bliver kun de områder med meget afklip revet, og det visne plantemateriale bliver kørt ind i skoven og lagt mellem rækkerne af træer. Det er specielt i mosen og i den nordlige ende af engen, at der er meget materiale. Resten af afklippet ligger og rådner på engen, og i løbet af den følgende måned er det næsten helt væk, så der er masser af bar jord til det kommende forårs blomster. I december sætter vinteren ind med frost og sne. Søerne er efterhånden fyldt godt op med vand, og den lavvandede mose fryser til. Sneen afslører nu, at der er mange rådyr i området, og hver dag kan man se nye dyrespor i sneen. Vinteren 21-22 er meget våd, og midt i februar løber søerne over. Hele området mellem de to søer oversvømmes, og dermed oversvømmes også en del af skoven. Vandet står højt det meste af vinteren, men i starten af foråret har vandet næsten trukket sig tilbage. Oversvømmelsen skyldes det hoveddræn, der løber på tværs af jorden. Den store mængde nedbør har fået trykket i hoveddrænet til at stige så meget, at der er vand på marken oven over drænledningen. Hen over marts måned falder vandstanden dog igen, og så er skoven klar til anden vækstsæson. Fra luften kan det tydeligt ses, hvor hoveddrænet ligger i forhold til de to søer. Det ses også, at der er tydelige forskelle på jordens beskaffenhed i skoven. I den sydlige ende af skoven er der store områder med mere sandet jord. I mosen står vandstanden også meget højt. Det meget ekstra drænvand har fået vandet til at få en lidt mælkehvid farve. Dette skyldes de lersedimenter, der skylles med drænvandet ud i mosen. Her i den anden vækstsæson besluttede jeg mig for at plante et stort egetræ på toppen af bakken på engen. Dette træ ankom som et 6 meter højt træ på klump, som jeg så plantede. Her måtte jeg dog have hjælp af en nabo med en traktor, da træet og jordklumpen med rødderne i sig selv vejede flere 100 kilo og var svær at håndtere. Jeg plantede også 5 sumpcypresser på engen i kanten af skoven for at give lidt variation på engen og for at bryde den markante afgrænsning af eng og skov. I foråret vender livet tilbage i mosen. Dette år har tudserne bedre mulighed for at gemme sig mellem planterne på det lave vand. Som foråret skrider frem, vender også de vilde blomster tilbage. Både på engen og i mosen, hvor et væld af vandplanter spirer frem. Ganske som året før klikkes i tusindvis af haletusser. Nu gemmer de sig mellem vandplanterne, og som det ses her, er vandoverfladen helt levende af de mange små haletusser. Nattergalen er også kommet tilbage, og den synger hver aften i mosen i den tidlige sommer. Mosen er denne sæson groet en hel del mere til med dunhammer og andre græsser, der vokser på lavt vand. Med mosen er det græsserne, der dominerer på land, og her har de mange udsåede vilde engblomster fra året før desværre ikke kunne få så godt fat, at de har kunnet komme igen. På blomsterengen omkring søerne er det noget helt andet. Her er der masser af vilde blomster. Det nedklippede græs og den bare jord gør,
at blomsterne kan spire, og dette resulterer i mange vilde blomster. Nogle af dem er de udsåede arter fra året før, men der er også nye vilde blomster, som kommer med fuglene. Dette tæller blandt andet opiumsvalmuen. Der viser sig også nye arter af sommerfugle. Her ses blandt andet perlemors sommerfuglen. I sensommeren er tørken tilbage, og som det kan ses fra luften, er jorden meget tør i skoven. På engen forholder det sig helt anderledes. Her holder det høje græs, der på dette tidspunkt er næsten oppe i 1 meters højde på fugten. Blomsterne på engen har det derfor fint, på trods af den manglende regn. Midt i oktober starter arbejdet med at klippe græsset på engen helt ned og fjerne afklippet. Jeg har til formål købt en tohjulet traktor med fingerklipper, som kan skære planterne helt ned, så de kun er et par centimeter høje. Dernæst bruger jeg en høvender til at lægge afklippet op i rækker, så det er klar til at blive presset til halmballer. Min nabo sørger for, at halmen bliver presset og kørt op i en bunke væk fra engen. Her kan det ligge og rådne og efterfølgende blive kørt ind i skoven, for det kan give næring til de mange små træer. Her er halmballerne blevet presset. Der er presset i alt 32 halmballer i den anden vækstsæson, og det udgør mere end 12 tons materiale og næringsstoffer, som nu fjernes fra engen. Jorden er nu næsten helt bar, og de små frø, som er blevet kastet i løbet af sommeren, kan nu få sol i foråret, så de kan spire. Her i slutningen af oktober er skoven så småt klar til den kommende vinter. De nu 2 år gamle træer er stadigvæk ikke ret høje og har stadigvæk brug for pasning et år mere. De træer, der er groet mest, er hybridlærken, som har til formål at trække de andre træer med op i højden. Foreløbig er det ikke blevet til så meget vækst, men de små træer har klaret sig fint gennem den anden vækstsæson, selvom der til tider har været meget tørt i sommermånederne. I løbet af vinteren stiger vandet i mosen igen, efter at der er faldet en del regn. Skovbunden er også helt gennemvåd efter regnen. Da halmpresseren skulle presse halmen i mosen i efteråret, kunne den ikke tage den sidste række ned mod vandet, og dette måtte derfor samles manuelt og køres op i skoven. Afklippet ligger nu mellem de nederste rækker af træer i skoven. Da græsset blev klippede jeg også planterne 3-5 meter ud i mosen, så der nu er et ryddet stykke langs bredden, hvor der ikke er dunhammer eller siv. Dermed har frøerne og de andre padder et sted med solbeskinnet vand at lægge deres æg til foråret. Vinteren kommer endelig med frost og sne i februar. De mange spor i sneen viser, hvor meget rådyrene bruger området. Her i starten af foråret venter engens blomster stadig på varmere vejr. Vandet i den store sø står også lavt. Dette skyldes primært, at der er et drænrør i området, som ikke er blevet ordentligt afbrudt i forbindelse med etableringen. I takt med, at hoveddrænet er løbet tørt i det tidlige forår, har søen lige så stille lægget vand. Lækagen er forholdsvis nem at finde, da det skjulte drænrør ligger der, hvor vandstanden falder til. Men søen har mistet en del vand på den konto. I skoven kan man efterhånden ane, hvor de enkelte træområder er. Det er specielt områderne med gran og thuja, der tydeligt kan ses. – 2023 bliver også året, hvor flere dyr begynder at indtage det nye naturområde. Her er det et par svaner fra en nærliggende sø, der har lagt turen forbi den nye sø. Med tiden kan man håbe på, at de slår sig mere permanent ned i området omkring søen. I skoven er træerne efterhånden også så store, at fuglene flytter ind. Selvom træerne ikke er store, er der stadigvæk gode gemmesteder for fugle, der ruger på jorden. Her er det en fasan, der ligger på æg under en thuja, nær den sti, der løber gennem skoven. I juni måned er skoven sprunget fuldt ud. Træerne kan nu tydeligt ses her lige efter en harvning mellem rækkerne. På engen er der slået en række snoede stier gennem området.
kurverne gør, at stierne ikke kan ses på afstand og er således kun synlige lige omkring der, hvor man er. Et væld af insekter flytter også ind i området dette år. Dette tæller både sommerfugle som det hvide se- og blåfuglen, samt andre insekter som f.eks. næsehornsbillen. De store mosaikguldsmede er også hyppige gæster, både i mosen og i søerne. I søen har jeg plantet et par åkander, som jeg håber med tiden vil bidrage til søens liv som hvilested for frøer og insekter. Det er også dette år, at rovfuglene for alvor indtager området. Her er det den røde glente, der er forbi på en af dens daglige ture hen over området for at søge efter mad. Glenten er ikke sky og kommer helt tæt på, mens man kan stå og nyde dens fine flyveegenskaber. Foruden den røde glente besøges området også af musvågen, tårnfalken og duehøgen dette år. Her er det tårnfalken, der benytter det nye hus som udkigspost i efteråret. Her i efteråret ses det tydeligt, hvor meget træerne er groet hen over sommeren. Flere af dem er vokset mellem en halv og en hel meter. I løbet af vinteren oversvømmes området desværre igen efter lange perioder med regn. Det er igen et skjult drænrør, der er synderen, og dette findes og isoleres i foråret. I januar besøges området af en havørn, som i lang tid kredser over engen på jagt efter mad på sine brede vinger. Senere på sommeren skal det vise sig, at den kommer meget tættere på. Her i det tidlige forår står træerne på ny og venter på lys og varme. Dette er det første år, hvor træerne skal klare sig selv uden at blive holdt fri for ukrudt med regelmæssig harvning. Mange af træerne er nu så store, at man tydeligt kan se dem, og de fleste kunne allerede klare sig uden harvningen den forrige sæson. Det er hen over efteråret blevet sået græs på stierne gennem skoven, så man nu kan gå rundt i skoven uden at få alt for meget jord under skoene. De træer, der indtil nu har klaret sig bedst, er lærk, birk og ahorn. Men egetræerne og skovfyrene er også kommet godt med i sensommeren 2023. Det er fortsat bøgetræerne, der har haft det værst gennem de første 3 år. Dette forår er der virkelig gang i mosens tudser og frøer, og de hygger sig i solen på det lave vand. I løbet af foråret støder jeg også på nye beboere i området. Således er snoen flyttet ind i det rådnende træ ved mosen, og både den lille og den store vandsalamander er flyttet ind i moseområdet og i søerne. Igen i år er svanerne hyppige gæster i foråret. De flytter dog heller ikke ind i denne sæson, men frekventerer området dagligt i en måneds tid, hvorefter de vender tilbage til deres vante sø. I mosen kommer haletudserne, som de plejer, men flere planter i vandet gør, at de ikke længere ligger i vandet i store klumper, men de er der. På engen foran huset er der tit græssende rådyr, både i løbet af dagen som her, eller i skumringen morgen og aften. Rundt om i området flytter der hele tiden nye beboere ind.
både planter og dyr. Træerne vokser godt til i denne sæson, og græsstierne i skoven er nu så etableret, at de skal slås hyppigt. I starten af sommeren går de små nye haletusser på land i tusindtal som spidte små frøer. Som det ses hopper de rundt i græsset på stierne, og man skal passe godt på, at man ikke kommer til at jogge på dem på de daglige gåture. Blishønen er flyttet ind i den nye sø. Her har den udruget 5 unger. Det har havørnen fundet ud af, og i løbet af 14 dage tager den 2 af ungerne på sine daglige raids i søen. Der er vist ikke gevinst denne gang. Midt i august gør et nyt dyr sit indtog i skoven. En aften høres der mærkelige lyde fra græsset mellem træerne. Men dyrene forsvinder, før jeg kan nå at tage et billede af dem. Vildkameraet giver svaret. Det er en ilder med sine hvalpe. Hen over sommeren gror både træerne og engen godt til. Nogle af lærke, birke og ahorntræerne er nu næsten 4 meter høje, men egetræerne er også godt med. Grantræerne gror over 1 meter i den våde og varme sommer. Det samme gør de amerikanske sequoia-træer. Der kommer hele tiden nye planter og dyr til området. For uden fasaner, harer og et væld af fugle ses ræven flere gange i skoven hen over sommeren og efteråret. Som det ses fra luften, er der stor forskel på træernes størrelse, men de enkelte træområder kan nu helt tydeligt udpeges, og grænsen mellem dem er tydelig. På engen er det den gule farve fra kællingetand og de hvide frøstande fra de mange tidsler, som dominerer engens farver denne august måned. I efteråret skifter skoven atter farve, og for første gang kan efterårets farver virkelig fornemmes i skoven. De røde, gule og brune farver giver et fantastisk farvespil, når man ser ud over området. Sidst på sæsonen ryddes engen igen for græs og urter inden vinterens indtog. I slutningen af november kommer vinteren tilbage med frost og sne. Dermed slutter den 4. vækstsæson endegyldigt. Men det er også afslutningen på historien om de 4 første år af projekt Mark til Park. Vi slutter denne lille film med et tilbageblik på, hvordan området så ud i højsommeren 2024, da der stadig var blade på træerne og blomsterne på engen stod i fuldt flor.